like this. Yeah. Yeah. What? This album is the best of both worlds. Nu kan du se, jeg sad herinde tidligere og sagde, at shit, hvis man. at jeg blev bandet, så ramte Planke CK Corona Roleplay. Hvad er det? 2 sekunder, jeg skal lige skrue op for Og mig. de valgte at bande mig. Sådan der. De valgte at bande mig. Og nu vil vi så vise vores kære seere, hvad Planke CK er i stand til endnu en gang. Jeg vil gerne vide, hvad det der planke CK er. Ved du ikke, hvem Planke CK er? Jamen, ham der skal bare lukke op. Fuck hans mor, mand. Skud ud til fucking Planke CK, mand. Skud ud til fucking Planke CK, mand. Skud ud til fucking Planke CK, mand. Tak du. Bobber. Men jo, så længe I ved, budskabet kom ud, de valgte jo at bande mig. Og jeg sagde til dem, hvis I bander mig, så ryger jeg Flot over. arbejde! Så vi Ud er til to Planke gange CK, mand. Skud til Halløj? Ja, goddag. Bare snak, bror, mand. Ja, goddag. Hvis vi Nej, lige vent, får undskyld. øjnene op på gangen. Ikke syv. Nej, hvad er det roligt, jeg gør ikke Jeg vil ikke noget. afbryde Jeg har... din hund. Sofus, rolig. du starter med at komme op. Yes! Kom op med dig, Sofus. Yes! Stil dig Lige ud op, til ikke? kanten. Ud til kanten, Sofus. Hvad plasker? Vi skal lige finde ud af, om vi skal revurdere dit CK lige om lidt. Hvad? Lige finde ud af, om vi skal revurdere dit CK. Det er jo så, vi er jo Planke CK. Undskyld, jeg Jeg kan får godt ud, mand. Hvad spiller du plastik for, mand? Og... Hvem tror du er, mand? Ja, det er ham der Politi. siger, fra kvarteret, eller hvad, mand? Du skal springe ud over. Og skal jeg råbe planke CK? Det skal jeg nok. Homosvin. Ja. Okay, Fuck, siger jeg du? lige til. Jo, mand! Fucking Ja, planke CK! Åh, hallo, det er sgu fucking nice en loading her. Den er ordentlig nice, den der loading screen, eller? Nå, som I ser, så har de bøsserøv ikke noget at gøre imod os. De tror, de er noget. Ham der, han tror fandme, at han kan tro os på Faktisk, lyder og alt muligt, mand. Grunden Han til står den her fyser. server, den blev udvalgt som en af de ene, og en af de heldige. Det var jo, vi var sådan set herinde for at spille, og så lige så kom folk og spurgte os, om vi var Planke CK. Og så sagde vi ja. Så sagde de, fuck lidt, din RP til. Og så blev vi bandet. Og så sagde vi selvfølgelig, at vi blev bandet, at den blev ramt af Planke CK, hvis de bander os. Der kan I se, hvad der sker, hvis man ikke hører efter, hvad vi siger til jer. Så hør efter derude, eller hvad med at spille dum. Hvad så, gutter? Hvad så, gutter? Hvad så, gutter?